Vi står her foran Christiansborg for at konfrontere politikerne med virkeligheden. Nemlig den, at man i den danske ægproduktion hver eneste år afliver over 4,5 millioner hanekyllinger. Bare fordi de har det forkerte køn. Hanekyllinger bliver gasset ihjel, fordi de betragtes som et spildprodukt i ægproduktionen. Og det mener vi er en hamrende uetisk måde at behandle levende væsener på. Det er også et stort dyrevelfærdsmæssigt problem, for de her kyllinger, de lider i processen. Det skal stoppes hurtigst muligt. Man har indført forbud mod aflivning af hanekyllinger i Tyskland, Frankrig og andre europæiske lande, og selvfølgelig skal vi også gøre det i Danmark.